Mathias Ebo, en stensikker 2-1 sejr. Brændte lidt på til sidst alligevel. Ja, det synes jeg måske. Nej, det gør det faktisk ikke. Som jeg sagde over til TV'et over på til onside, det var godt udefra, det fik lidt åndspark, men jeg havde sgu is i maven. Jeg synes, vi spiller godt i fast halvleg af fremragende. En halvleg bliver lidt mere tæt, men som sagt synes jeg, en super fortjent sejr, vi også kunne have vundet større. Ja, der var mange chancer, og du måtte jo bruge dit venstre ben for at sparke den ind i dag. Kan du prøve at sætte lidt ord på kampen og præstationen og chancerne? Ja, først og fremmest synes jeg, at vi kører mod brættet og spiller, som vi gerne vil spille. Også ud og til, som den neutrale tilskuer kan se. Vi scorer også nogle fede mål i mil på straffe, og jeg laver et mål, jeg rammer normalt til træning også sådan der, så det er jo meget fint. Men vi har også nogle chancer, vi gør foran det større i første halvleg. Anden halvleg bliver lidt mere presset, synes jeg. Vi kommer ikke så meget frem til, at vi godt vil med spillet, men som sandt synes jeg, at vi har nogle store chancer. Så selvom vi scorer lige før pausen, efter pausen, så synes jeg, det er en helt fortjent sejr. Forskår 2 så simpelthen til hovedet, da du lægger ind til at sparke med venstre. Bæk har også lige stået og grinet af, at du ikke ramte noget som helst. Der er måske endda også kommet et par klager fra naboerne i Lundtofte. Venstreben, er det noget nyt for dig, vi skal til at lægge værk til? Ja, hvis jeg kan score en kasse ny ned i venstre, er det dejligt. De driller med at bare bruge det til at stå på, og det har det fint med mit højre ben og en raketkanon. Så i dag var med åbenbart også en kanonkugle i venstre, så det kan godt være, at jeg ikke rammer det træning, men lad os ramme det i kamp igen, så jeg er skidelig glad, hvad de her Bækman og Forskår siger. Og din hurtigste spurt i dag blev registreret til at være jubelscenen ud mod bænken. Hvad var det for løsning, eller hvad var det, kigge det ud på? Jamen det bedste er at score mål, plus jeg vinder. Jeg elsker at score mål og få ud af. Det var noget godt lidt på det sidste, og det er dejligt, jeg dedikerede den til vores dejlige kårklub, der er hjemme her i Lyngby Boldklub. Så fantastisk at få en sejr og kunne juble med mine kammerater, og også have en dejlig sprint, som blev mål til næsten 42 km i timen, og den hurtigste i forhold til Usain Bolt. Så jo, alt i alt en fantastisk dag her i Horsens. Tak.